Vores professionelle keramiske hundetrimmer er nu kommet i en 2.0 version. Udover det helt nye design, så er der altså kommet et par ret bemærkelsesværdige opgraderinger. Der er kommet helt ny 2024 batteriteknologi. Du nu har op til 6 timers uafbrudt klipning. Og en helt ny temperaturkontrol sikrer nu, at maskinen ikke længere bliver varm efter lang tids brug. Og så er der kommet ny motor op til 10.000 omdrejninger i minuttet. Det betyder, at du både får en langt mere effektiv, men også en hurtigere klipning. Så er der altså også sket en forbedring på skæret. Det er byttet ud med et keramisk titanium materiale. Det betyder, at du altid har et totalt skarpt skær, og du skal ikke længere bekymre dig om at købe nye skær til din maskine. Den kan naturligvis stadig bruges af alle pelstyper. Er du i tvivl, om det er noget for dig, så rul lidt længere ned på siden og se alle de flotte anmeldelser, som vores kunder har skrevet om produktet her. Og ellers så er du altid velkommen til at skrive til os. Vi ses!